igen. Hold nu, mand. Hallo, Anders slår lige Sandra. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Hvad kan du slå mig? Nu er vi igen. Kom nu, Anders, slå Sandra. Vi vil alle sammen se det. Vi vil alle sammen se det. Vi vil alle sammen se det. I am the cameraman. I'm back. Vi er tilbage til det vilde dyr. Det er det andet dyr, der står her. Andet dyr. Spar hen mod det ene dyr. Det er meget spændende. Øj, what the hell? Nu kommer andet dyr. Andet dyr kommer og angriber ene dyr. Øj, andet dyr mod ene dyr. Kameramand. Kameramand, du er nødt til at lave sit parkour op. Parkour. Jeg har foldet en salto. Ej, så bare en salto, mand. Kameramand må følge med. Ene dyr mod andet dyr. Simon, har du været ude? Katrine. Og vi afslutter hermed.